Kan du høre det? Han hører sådan noget dansk topmusik. Og det er det samme, han lytter til igen og igen. Jeg har lyttet til det i alt den tid, jeg har været. Lad os køre faktisk i sløjfe døgnet rundt. Kraftedeme sindssygt. Venter du herude? Hvornår har jeg venter? Man er ikke farlig. Altså faktisk må man gerne gå på gang. Man har ikke gjort det i mine 6 år. Tilkaldeboks, hvis der skulle være noget. Hvis der skulle være noget? Ja. Du har lige sagt til mig, at han ikke er farlig. Ja. Yep. Så hvad skal jeg så med? Hvis nu... Altså, er du sikker på, at du gerne vil det her? Altså, hvis du skulle være bange, så kunne du lige så godt være bange for en bæk, tror jeg. Og husk ikke tage en lys, så skriger han. Var han ikke blind? Jo, så mærker du, så noget mere, det går ud på. Ja, jeg kommer nu. Jeg hedder Emma. Kan du huske min far Martin? Og min mor? Kalinka? Du prøvede at slå mig ihjel. En orm, der sad i dem. Min bror slog sig selv ihjel for at slippe for dig. Kære far. Herre, hør mig. Jeg har opsøgt ham for at vide alt. Fra monstret, som altid har forfulgt jer, som altid har forfulgt mig. Men der er kun de her sørgelige rester tilbage. En vissen blind mand. Se, hvor skal. Er han traumerne værd? Er det her traumerne værd? Det her sylle menneske? Er han traumerne værd? Det slutter nu. Det slutter nu, far.